Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne termogummistøvle fra Bisgård. Her er der lavet en termogummistøvle til de mindste, så den er lidt i en lidt kort udgave. Lavet i naturgummi, lækker blød og smidig i materiale, rummer godt i bredden og har en god profil nedunder, så man står ordentligt fast. Der er lige en lædersnør her til at stramme ind, hvis man har brug for, at den sidder fast omkring flyverdragten eller hvad man nu har på. Og ret nemt for barnet at komme i. Uld hele vejen ned igennem, og det er rigtig uld. Og så er der aftale indlægssåler nede i, som også er i uld. Prøv lige at tage en op her. Der er termo bagpå, så den holder kulden væk. Nede i bunden er der stadigvæk uld, så den er altså dejlig varm, den her. Den rummer godt og er stor i størrelsen, det skal man lige være opmærksom på, så man skal nok tage nummeret mindre, end man normalt vil have gjort. God idé lige at give den noget gumboots, som er noget pleje til naturgummi. Har du lyst til at vide mere om termostøvlen, så spørg mig eller kig forbi.